Ja, hey folkens, Markus Wifeld Lego ting. Hey, med en lille video. Jeg ved godt, det har gået lang tid, jeg har lavet videoer, og jeg undskylder og beklager til mine fans. Men lige nu, som sagt, så sidder jeg så i et spil, der hedder Emvo. Kind of chat-spil med hele verden. Men jeg fik en idé til at lave en video igen, efter som sagt i Emvo, hvor jeg fik lige set en dans, der minder faktisk på en måde, som jeg danser i virkeligheden. Så jeg synes lige, I skulle se, hvordan jeg faktisk kunne finde på at danse i virkeligheden. Jeg går bare i gang nu. Det kan godt være, at jeg griner af det, men jeg synes, det er sjovt. Og jeg sætter lige lidt for sjovs musik på. Jeg går lige herover. Yes. Came to win, battle me, that's a sin. I won't tear the sack up, punk, you better back up. Try and play the role and the whole crew will act up. Get up, stand up, come on, throw your hands up. If you got the feeling, jump across the ceiling. Mugs as I funk fest, someone's talking junk. Yo, I'll bust them in the eye, and then I'll take a punk's hoe. Feel it, funk it, amps that are junkin'. I got more rhymes than a cops that are dunkin'. Donut shop and shown up, I got props from the kids on the hill, plus my mom and my pops. I came to get down, I came to get down. So get out your seats and jump around, jump around. Jump around, jump around, jump up and get down. Jump, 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 everybody jump, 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 everybody jump, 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 everybody jump, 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 jump. I'll serve your ass like John McEnroe, and if your girl steps up, I'm smacking the hoe. Word to your moms, I came to drop bombs. I got more rhymes than the Bible's got songs. It's just like a... Ja, okay. Jeg har fået at vide, at jeg nogle gange så laver lidt for lange musikvideoer, men fuck det, hey, jeg er blevet sgu da efterladt her i den her etage. Men som sagt, jeg spiller Emvo, og sidst da jeg lavede en Emvo-video, der havde jeg en anden account. Det her er min nye account på Emvo. Jeg hedder Kurt Cobain 8. Jeg er VIP. Jeg administrerer selv 2 egne rum. Og som VIP kan du også lave lidt mere forskellige sager. For eksempel, jeg kan være designer. Jeg kan lave mit eget tøj, hvis det skulle være det. Men det har jeg ikke lært sådan helt fuldt ud lige nu. Så ja. Så det sidder jeg stadigvæk og arbejder med. Jeg har brugt de fleste af mine penge på Emvo til at komme til at se sådan der ud. Og så har jeg sådan en kæledyr, som der er et flagermus. Fuck YOLO, jeg prøver ligesom jeg har en panda. Det ville fucking være fedt, hvis jeg havde en panda. Undskyld, hvis jeg bander lidt. Ja, undskyld. Undskyld YouTube. Ja, jeg har en panda. Sådan. Ja, jeg har forskellige ting her. Forskellige tøj. Kroppe. Bukser. Sko. Tilbehør. Tilbehør. Kom så. Ja, der. Briller. Sådan noget. Frisør. Kurt Cobain. Hair. Know why? That's why I'm Kurt Cobain. I don't know. I just born. Øjne. Jeg har manga øjne på lige nu. Og fordi jeg elsker manga. Hoveder. Ja, jeg ved ikke. Det kunne se lidt fjollet ud, hvis man faktisk kunne skifte hoveder ud i virkeligheden. Men som sagt, det er jo bare et spil. Hud, det kan jo faktisk på en måde lade sig gøre at blive nære
hvis du bare bliver for meget i zonen. Ja, du kan også blive rød, hvis du gør det sådan bare blive, men du kan jo på en måde blive sort. Og undskyld, det var ikke ment for racist. Ikke ment for racist action. Jeg har ikke rigtig nogen fed dans, så jeg lader bare være med at gøre det mere til grin. Som sagt, jeg har en panda som kæledyr, en flagermus, og en liderlig mutant med vinger, som der skyder pile efter en åbenbart, og en drage, og at det er en skildpadde med en ballon. Nå, jeg håber da mindst, at den bevæger sig hurtigere. Men whatever. Ja, det var så lidt af mig. Jeg kan lige vise jer min rum. Det her det er min store partyrum. Det er der, hvor folk kan komme og feste. Som sagt er der ingen, der sådan rigtig har set den nu. Der er 1 visning og 4 visninger. Jeg arbejder på at få lukket folk hertil. Men det her det er mit partyroom, hvor du kan komme og gå og feste og hygge dig lidt. Og ens figur kan også snave og kysse og det hele, hvis det er det, de vil. Det er den der panda der. Det ser meget forkert ud. Men jeg har mit eget rum her. Så har jeg mit chill room, der kan kun være 6 i, og der kan der være 10 i. Og det højeste, man kan være et rum, er 10. Just saying. And, hvis I nu begynder at spille Immo Folkens, så kan I kun lave 1 rum. Administrere 1 rum. Grunden til, at jeg kan have flere, er på grund af, at jeg er VIP. Og her så er der chill room. Jeg har gjort sådan, så der kun kan være 6 herinde. Sådan så man ikke bliver alt for mange. Og jeg har også en træ åbenbart stående indenfor, som I kan se, går den ud af huset. Det er sådan noget, ja, det er et fantasispil der. Just saying. Og så kan man se en by udenfor. Men det er så min chill room. Og hvis du ikke vil have, at andre skal komme ind der, hvor du vil være, så kan du gå ind og trykke på det mit rum der. Og der kommer der så de der rum, som jeg nu har. Det skulle ikke være så mange, jeg har, men jeg har det der, jeg er i nu, en have, min fest party hus og chill room. Men som sagt, jeg har ikke gjort så meget ud af det her. Det er kun hvad jeg nu fandt ud af på offentlige rum. Men det er jeg når vist ikke særlig meget mere, men subscribe min kanal ting, og det skulle undre mig ikke over, at jeg faktisk også har en Facebook-side, hvor I kan gå ind og følge mig. Jeg ved bare ikke, hvor meget jeg bruger den, på grund af, at der ikke er særlig mange, der har liket den. Men hvis I kan komme med flere likes på den side på Facebook, så vil jeg da med glæde bruge den til jer, til folkens. Og hvis I er heldige, kan I måske få lov til at adde mig, på grund af at jeg accepterer stort set alle venneanmodninger, jeg får. Om det er pige, mand, begge køn, whatever. Og jeg er ligeglad med, hvordan din stil er. Stort set. Og ja, det var så det. Subscribe. Men det kan være, at jeg kan få lov til at lave bedre videoer, når det er. Jeg er ikke en en YouTube-arbejder, så jeg kan ikke tjene penge på det, så lad være med at donere eller noget som helst, fordi det kan man ikke.
Men det kunne være sejt at blive det. Sådan en, der ligesom Lasse med hatten, sådan Michael, Buskers, PewDiePie, en kind of thing, Jensens Forum. Men jeg prøver faktisk også på et tidspunkt at få et videokamera, så jeg også kan optage, hvad jeg laver udenfor. Men jeg kan ikke skærmdækning, så I kan ikke se mig stort set. Ellers er det noget, jeg skal klippe ind på noget filmprogram, ting på computeren, men det har jeg ikke. Men jeg håber, I ser den her video, og så får fansene også vide, at jeg er kommet lidt tilbage, og med også, jeg har installeret det her Hypercam-program igen. Nå, guys, see you. Have a nice day.